femte halvleg hylder vi Danmarks største sportsstjerner. Og quizzer i alt uden for banen. Hej. Hej. Vi er på hold sammen. Er det rigtigt? Ja, så du vinder i dag. Nej, det glæder jeg mig meget til. Jeg har allerede vundet. Hvorfor? Jeg har bændt om mit hold. Nu er jeg på modsatte hold af Breinholt, og vi kender hinanden rigtig godt, så selvfølgelig så bliver der lidt lige om, hvem der kommer til at tage pokalen med hjem. Breinholt, Bentner, B1 og B2 og alle de andre, det bliver super fedt. Til femte halvleg. Jeg hedder Carsten Bang, og lad os møde de to hold. På det blå hold har vi Lise Bostrup og Jesper Skiby, og de får i aften selskab af anføreren for natholdet, Danmarks bedst kendte tidligere falkredder, Anders Breinholt. På det røde hold, der har vi komikerne Jesper Juhl og Martin Høsted, og de får besøg af en mand, der lever af at gøre det her. Kontroversielle fodboldspillere, en rigtig morsdreng, Niklas Bentner, hjemme for øje. Og Niklas, jeg er blevet, altså, vi anerkender dig for alt det der. Jeg anerkender. Jeg har læst et sted, hvor du har sagt, at anerkendelsen kommer nok aldrig. Men Der kan jeg godt sige dig, at det gør den, fordi den kommer lige nu. Vi anerkender dig. Er det ikke rigtigt? Jo! Vi anerkender dig. Du er... Bentner, han er Danmarks angriber nummer 1. Og i Wolfsburg, der spiller du med nummer 3. Mm-hmm. Fordi at de troede, de købte en venstre bak, da du ikke havde scoret i nogle år. Er det ikke sådan der? Nej, jeg tror, at de regnede med at lave 3 mål. De regnede med, at du lavede 3 mål? Det var det eneste nummer, jeg havde at vælge. Okay. Så det var sådan set det. Jeg har faktisk læst et sted, at det var din mor, der valgte det. Ja, det udtalte jeg vist også, tror jeg. Men det var bare aftenen, så folk de ville holde kæft. Okay. Det gjorde de ikke. Men det er meget rart at vide, hvad vi har regnet med for dig. At når du siger noget, så det er ikke sikkert, at have noget med sandheden at gøre overhovedet. Nej. Det er bare for at få os til at holde kæft. Nogle gange, ja. Det er godt. Anders Breinholt, fantastisk at have dig. Tak. Vil det være helt forkert at kalde dig en sporty type? Ja, det vil faktisk være decideret helt forkert. Ja. Nå? Hvis det er noget, jeg selv skal udfolde mig inden for sportsgrenen, så vil det blive et pænt nej tak. Har du aldrig dyrket noget sport? Det, jeg tror, jeg gik i... til i længst tid, det var salongreffel. Salongreffel? Ja. Så er der galt med det. Så er det som om, så skal man da nedgøre den sport. Nej, men hvor gammel var du, da du gik til salongreffel? Jamen, der har jeg været, vil jeg tro, fra en 11 til en 13-15 år. Nu skal jeg bare vide, siger du det bare for at få mig til at lade mig spørge mere? Nej, men det tror jeg, at jeg ved, at det gjorde jeg, og det var under det var skydekælderen under Tofthøjskolen i Ølstykke, lige ved siden af, hvor jeg boede. Okay, det der, det finder man ikke bare på. Nej, det gør man simpelthen ikke. Nå, men fantastisk. På sin løgnested. Ja, jeg har et spørgsmål til Skiby, så. Du er jo faktisk kaptajn for det blå hold. Hvordan har du med ikke at være vandbærer? Hvad mener du? Hvad jeg mener? Hvornår er jeg blevet degraderet? Da du cyklede, der var du da ofte vandbærer, var du ikke? Det har du aldrig været. Har du aldrig været det? Nej, for helvede. Var du kaptajn på hver eneste hold, du kørte på? Hver gang var jeg kaptajn. Jeg faldt bare igennem hver gang. Nej, det gør det. Du er jo faktisk den eneste danske cykelrytter, der har vundet en etape i både Vueltaen, Giroen og Turen. Det kan vi godt anerkende. Ja, det kan vi altså. Det er flot. Nå, for helvede. Lise, ja?
Lise, jeg ved, du går meget op i sport og godt kan lide at se sport. Fodbold, ja. Er det dig? Ja, det er det. Er det det? Det er det bestemt. Du ved godt, hvem Bent er. Jeg ved godt, hvem Bent er. Jeg vinker lige til ham. Hej, Bent. Og der er lidt flørt der. Høsted. Ja. Er du en sporty type? Ja. Jeg er langtidsskadet, godt nok. Hvor lang tid? Hvor lang tid? Jeg vandt DM i BMX i 88, og så er jeg været skadet siden. Så er du været skadet? Okay. Ja. Hvor gammel var du der? Da jeg 6 år. Kort klæder. Ja, ja. Ledbåndene var... De var slidte. Nå, men Niklas, dig kan vi godt kalde en sporty type, ikke? Det vil jeg mene, jo. Ja. Jamen, det er godt med selvtillid. Men det er det også, og det er fantastisk at have dig her. Og jeg ved, du nyder din tid i Tyskland. Nu har du boet nede i et års tid. Taler du tysk? En smule. Kan du sige, jeg scorede mod Bayern München? Måske. Jeg kan prøve. Ja. Ich mache ein Tor gegen Bayern München. Ja! Jeg er tysk up to date. Kan I tysk? Ja. Jeg er rimelig skarp. Altså, nu ser jeg jo alle Bindners kampe, så jeg kan sådan alt tysk fodboldsprog. Ja. Du ved, hvis han sidst ramte overlæggeren, sagde kommentaren, was für ein Lattenknaller. Og med det, så lad os komme i gang med første runde, som er et spørgsmål til rødt hold. Her er nemlig Michael Laudrup, Mikkel Hansen og Mikkel Kessler. Okay. Spørgsmålet er, hvem af disse tre har været flest gange på forsiden af Euroman? Den er svær. Har I nogen sådan umiddelbare tanker om, hvem det kunne være? Altså, Michael er jo... Altså, Laudrup er jo den, der har været i gang længst tid, ikke? Så jo. Det er næsten... Men han er også mand, der aldrig siger ja til noget, medmindre det er job i Katar, ikke? Nå. Jeg har heller ikke set ham på forsiden. Ja. Jeg kan bare huske ham på forsiden. Du har vel haft ham som assistenttræner, har du ikke det? Nej. Der var jeg ikke på landsholdet. Der var du ikke på landsholdet? Altså, Mikkel Hansen er jo meget sådan metroseksuel, altså, så det kunne godt være sådan noget. Det er meget... Altså, nå, kender hans lyse stemme, altså. Men Euroman vil jo også helt gerne have meget kant, ikke? Jo. Det er også derfor, du har været på, ikke? Nej, jeg tror, det er fordi, de gerne vil have lidt andet. Nå, okay, end kant, ja. Men inden I kommer med svaret, så er der jo nogen her, der har været på forsiden af Euroman. Blandt andet... To gange. Ja. Nej, det kan jeg ikke, men se her, det er første gang Brøndholdt er på forsiden. Det er eddermame med lidt af en kødkæbe, der kører der. Er der sunshine. Det er din godfather-imitation. Ja, præcis. Men det må være dejligt at blive uden at vide det. Det må være dejligt at blive pænere og pænere med årene. Ja, det er det, der faktisk med det sportsdel, men det er også fordi, jeg faktisk efter det der tænken, der bliver man simpelthen nødt til at tabe sig nu. Okay, er det rigtigt? Nej, men det var i den periode i hvert fald, at jeg begyndte at bevæge mig. Hvis man kan kalde fitness-træning for sport. Jeg synes, du har nogle flotte runde kinder der. Ej, hvor er du sød, Jesper. Men det er jeg nu også. Men det er også bare fordi, det er som om min højre side, ikke? For seerens venstre side, er buler mere ud, hvis jeg sidder sådan her. Så er der simpelthen et eller andet galt med min højre side. I forhold til, hvor man skulle tro, det var en konstant tandbyl eller betændelse. Men det er det ikke. Det er medfødt. Det er simpelthen bare en kødkæbestruktur, der bare vælger at vokse ud. Hvor den er 4 år, jeg ved det ikke. Kan I ikke se det? Så det, du laver, det er faktisk ikke... Det går mere ud til det, så går du mere ind der. Præcis. Men det er ikke et skævt smil. Det er faktisk bare, fordi du ikke kan få det præcis. Over en anden side. Jeg kan simpelthen ikke. Du kunne godt have været på med Danish Dynamite. Ja, jamen, jeg har været på forsiden med Street Boys. Street Boys? Hvorfor kringer I hver gang, jeg siger noget? Må jeg spørge, hvad er Street Boys? Er det sådan et mandemagasin, altså for mænd, der godt kan lide mændene, eller unge drenge, eller hvad er det for en form for magasin? Det er for mænd under 15. Mænd under 15? Ja. Hvorfor var du på forsiden med Street Boys? Fordi jeg er ret street. Altså, du ligner en, der kan lide børn af de forkerte årsager. Anders og Niklas, jeg ved jo, I godt kan lide et glas champagne. Er det rigtigt? Det kan vi godt. Ja, godt. Så vi skal til champagneskydning. Det er en sport, vi selv har fundet på. Er I friske på det? Ja, tak. Det kan du tro. Spørgsmålet er mere om dem, I skal skyde efter, er friske. Fordi I skal nemlig skyde mod levende mål, og det er Jesper Juhl og Lise Bostrup. Så hvis I vil gå hen og tage jeres beskyttelsesbakter på... Tag en flaske champagne, og... Nå, jeg er blevet instrueret i, hvordan man gør, hvis du beholder dit eget job derom, så... Okay, det gør jeg. Super. Præcis. Oh!
Niklas, ramt på siden af. Niklas, skal jeg komme ned og fortælle dig, hvordan man gør? Altså, skal lige siges, at det er jo Niklas, der er... Så Tommy tager den på, og så lige får... Ja, men de springer op kraft. Det kunne være fedt, hvis du ikke sigter mig på. Det er som om, det er din penis. Det er ligesom der hjemme, jo. Er du klar, Lise? Ja. Så kører vi kraftedet. Ej, jeg er nærmest bange for dig. Kom, der farve på. Niklas. Kør den her om. Du skal sigte noget lavere. Pege den mere nedad. Er den der? Ja. Banditten skal lavere, lavere. Jeg tror, jeg skal stå her, så virker det. Undskyld, er det ikke champagne? Er det kava? Det er kava. Så er det det. Må du prøve at smage? Lise er altså sådan rigtig... det er dig, der kører hjem, ikke? Jo. Hvad siger den? Den er varm. Den skal være længere ned, og så gør vi sådan her. Det var tunnel, ikke? Den var ellers tæt på. Ja. Lidt lavere. Sådan! Ja. Hvad laver det, han holder den? Det er allerede inden, man tager hjernet af. Bring it. Kom, det er også meget bring. Hurtigt. Det der. Fantastisk, Niklas. Fantastisk at se dig ramme. Det giver et point til rødt hold. Giv den stor hånd. Og så skal vi tilbage til spørgsmålet. I fik jo et spørgsmål tidligere. Hvem er flest gange på forsiden af Euroman? Er det Laudrup, Hansen eller Kessler? Hvem siger I... Jeg er mest på Mikkel Hansen. Han har været flest gange? Jamen, det var... Vi sidder og snakker lidt, og det tror vi. Okay, hvem har så været næst flest gange på forsiden? Kessler. Ja. Og så sidst, det er så Mikkel Laudrup. Nu regnede han lige ud for. Nå ja, det største dansk fodbold, selvfølgelig. Ja. Manden, der siger nej til alt. Han siger altid nej. Jeg spurgte nogle gange, om jeg var med i biografen. Ja. Hvis jeg... Hold da tegn. Der lignede du ikke John Faxe til. Dag, så står han der lige med det samme. Det er John. Jul, som kaptajn, vil du lige rise op, så hvordan placerer I den? Flest gange, ja. Der har vi Mikkel Hansen. Ja. Næst flest gange, der har vi Mikkel Kessler. Og færrest gange har vi Michael Laudrup. Ja, så kan jeg sige, at I får lige præcis 0 point. Fordi færrest gange Mikkel Hansen med én gang. What? Næst flest Michael Laudrup 2 gange, og flest gange Mikkel Kessler med 3 forsider. Nej, for helvede. Man giver den en hånd alligevel. Det var svært. Jeg var sikker. Det er slet ikke Michael, der er en forsider. Nej, det var svært. Og med det, så skal vi videre til runde nummer 2, som vi har valgt at kalde runde nummer 2. Fordi her i 5. halvleg, der kan vi godt lide at konkurrere mod hinanden, og tidligere der udfordrede jeg Niklas Bentner og Jesper Juhl til en omgang cykelskydning. Nu har vi haft champagneskydning, så tænkte vi også, cykelskydning, det er da også lige noget, vi kan få noget ud af. Og det er jo en ny sportsgren, og derfor så vil jeg godt lige løbe banen igennem. Banen ser sådan her ud. Først cykler man en slalombane mellem de her flag. Efter slalombanen kører man igennem den her kraftige rough, hvorefter man kører ned ad en bakke over en Europa-palle, hen op over en møding, med noget rødt i, hen over en dødsvippe. Det er virkelig en dødsvippe. Og efter den op af Alpe d'Huez, som er en ekstrem stejl bakke. Herefter så er der skydning, det vil sige lerdue skydning, hvor der er 10 skud til hver mand. Og så kører man banen en gang til. Og så er det jo sådan, at for hvert skud, man ikke rammer i lerdue skydningen, 10 skud til hvert skud, så bliver der lagt et sekund til ens cykeltid. Har I et umiddelbart bud på, hvem der ville kunne gøre det bedst af Juhl, Bentner og jeg? Altså, jeg vil sige, Bentner har vel gode cykelben, går jeg ud fra. Nogle gode sprinterben. Ja. Jamen, han er bedst form. Det vil sige, at han er mest han kan holde koncentrationen. Men han vejer også mere. Og det er ikke fordi, at Jul er bare småfed.
Men man ikke kan have tyndfed, hvis han endelig var. Hvis jeg er småfed, hvad er bange så? Kom med jeres far, så får I lov til lige at se vores skydetræning. Mit navn er Kent Fristrup, og jeg er pro-træner i Københavns Flugtskytteklub. Flugtskydning er en disciplin, som går ud på at skyde efter bevægelige mål. Altså lærer du i det her tilfælde. Har du prøvet det før, Niklas? Jeg har aldrig prøvet det før, nej. Aldrig? Og jer andre to? Hvad? Heller ikke. Hvad er sådan de vigtigste regler, når man skyder? Det er... Nej, det er ude. Nej, den var. Der sker der ikke noget. Ja. Jeg har et eller andet sted altid tænkt, det kunne være fedt at prøve. Så jeg glæder mig helt vildt. Men sikkerhed, frem for alt. Ja. Hvad er den værste ulykke, der er sket herude? Der er aldrig sket en ulykke. Okay. Fordi de kører sikkerhed frem for alt. Ja. Ja. Så husker du bare, Karsten. Helt op med den. Helt op med den. Helt op på skulderen med den, og helt op på kinden. Ja. Mine forventninger til Carsten Bang er, som de altid er. Hvis han overlever, så er det en succes. Skal vi se, klar? Klar! Ja. Og der er du nedenunder igen. Hvad gør han galt? Jeg har skudt ved siden af. Simpelthen. Det er derfor, han er en af Danmarks bedste træner. Kan vi sætte os ind i skuddet og vente på, at I er færdige herude? Klar! Det er ved at blive pilet. Det føles dumt. Ja, du er ligesom en ond i en actionfilm. Du skyder og skyder, du rammer ikke noget. Jeg synes, det sværeste ved skydning, det er helt klart at lade være med at grine, når Carsten skyder. Det går ikke godt, vel? Det skal jeg gøre bedre. Ja. Ja. Jeg var ikke klar. Kæld. Altså, okay. Og nu tager jeg den bare lige op for sjov her, ikke? Ja. Så tager du den her op eller hvad? Nej, nej, nej. Ja, der. Ah, okay. Ja. Du sagde oven på skulderen. Nej, op til skulderen. Op til skulderen. Der ligger på den her og flugter den. Altså, Juel er jo, har en spændende teknik med at lægge geværet oven på skulderen. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg har en god følelse med den her. Jeg tror sgu, jeg tager den. Du kan prøve at sætte den helt op, så gør det næs. Nej, det er en klassisk fejl. Det er fordi Winchesteren skal jo lige heroppe. Det har jeg ikke set før, men han siger, han har et hul herinde på grund af en operation, hvor han så kan lægge geværet ind, så han føler sig mere stabil, når han skal skyde. Sagt han så også. Har du har mistet den? Jeg havde den, ja. Og nu har jeg mistet. Ja. Det går ikke sindssygt godt for mig i skydningen, det må jeg være ærlig at sige. Altså, jeg rammer hver anden gang, jeg tror ikke, det er nok. Yep. Jeg synes selv, jeg er ret god til det her. Det er en stærk disciplin for mit vedkommende. Jeg har godt mærket, det er meget godt at dyrke en sport, hvor du rent faktisk får den, når du kalder den på den, ikke? He's a fit. Tror I, jeg prøver at prøve den her? Nej, vel. Tror du, at du må lade de andre tage mine skud? Du behøver ikke at prøve mere. Jeg forventer 9 ud af 10. Det gør jeg bestemt. Men du siger, at du ikke har prøvet at skyde sig. Det har jeg heller ikke. Nej. Ikke her. Hvis jeg taber til de to gamle rotter der, så vil jeg synes, at jeg er forfærdelig. I skal nu gætte, hvem der klarede sig bedst. Der var ikke noget cykeltræning, fordi det regnede vi med, at vi kunne finde ud af. Det regnede vi også med skydning, vil jeg sige. Har I et bud på, hvem der klarede sig bedst, og nummer to og nummer tre? Hvis man tænker helt taktisk, så tænker jeg, hvis Bentner er så hurtig og har så god balance i forhold til de andre på en cykel, så gør det ikke noget, hvis han misser mange gange, når han skyder, fordi han er så mange sekunder foran. Præcis. Jeg vil stadigvæk sige, at Niklas gør det bedst. Okay. Skiby, holder du med Breinholt i den her rækkefølge? Hvad siger du, Lise? Det vil jeg umiddelbart også sige. Niklas, okay. Karsten, Jesper? Nå, jeg vil faktisk sige Niklas, Jesper og Karsten. Du ligger trykket anderledes, men det er stadig den samme rækkefølge. Jeg vil bare gerne holde med verden. Det er altså, det er du vil gerne have, at han blev nummer to. Ja. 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 Så I siger, at Niklas vinder, jeg bliver nummer to, og Jesper Juhl bliver nummer tre? Okay. Okay. Ja. Jamen, det er flertallet, ja. Så lad os først se, hvordan det gik. Jesper Juhl.
var det godt, JJ? Er det hårdt? Jeg kom pisse dårligt fra start. Midteren. Midten. Og god i midten. Det er godt. Skal du læse noget? Hvor mange tager vi, Kjell? 10. 10 skud. En ad gangen. Ja. Så er vi i gang. Det er vigtigt. Ja. Ja. Skal vi for lavt? Ja. Ja. Øj, der er den. Der er den. Ramte jeg den? Ja. Fedt. Ja. Ja. Sådan. Kjell, tæller du? Nej. Nej. Ja. Ja. Jeg er rigtig godt tilfreds. Jeg kan forstå, at jeg lige nu ligger et og samlet. Tak. Tak. Lasse Juhl. Var du selv tilfreds med din skydning og cykelløbet? Ja, lige nu er jeg sindssygt stolt, når jeg ser det igen. Altså, lige først så troede jeg, det var den nye sportsfilm med Brad Pitt. Det var det ikke. Nej, det var det ikke. Så lad os se, hvordan det gik for Niklas Bendtner. T-hook. Yep. Yep. 2-2. 3-3. 3-4. Yep. Det er gang med det. Tak. Yep. Var det 10? Nej. Sådan. Bum, du. 9 ud af 10, Niklas. 9 ud af 10. Perfekt. Det er det, jeg gik efter. det var lige for at virke menneskeligt, du missede den ene der. Cykel ligger derovre. Nå, dejligt. Nej, 9 ud af 10. 9 ud af 10. Du har efterladt mulighed for Carsten til at slå dig, ikke? Ja, det er smukt at lave en åbning. Man skal holde et lille vindue åbent altid, ikke? Ja, ja, ja. Så også lidt konkurrenterne prøver. 9 ud af 10, Bendtner. Er det ikke... Overvejer du ikke, at du har valgt en forkert sportsgren? Altså, her der rammer du 9 ud af 10. Det er lidt nemmere at ramme der, end i fodbold, vil jeg sige. Ja, men her vil du komme ind til en slutrunde af en eller anden arbejde. Ja. Et vist antal skud, der er. Ja, præcis. Ja. Og her står målet, i fodbold står målet stille. Her det bevæger det sig. Nå, men lad os se, hvordan det gik for den sidste deltager. Sådan, Carsten. Klar. Klar. Det var for højt. Du tager rekorden herude, ikke at ramme nogen. Nu begynder jeg at føle presset. Klar! Det bliver mere og mere rundt, du råber klar hver gang. Du skal have den nye safe ud af tork. Vis af! Ja! Sådan, Carsten.
Sådan. Jeg vil sige, hvis den der bakke havde været 1 meter højere, så ville jeg ikke komme op. Ja. Og det er virkelig... Jeg tror ikke, jeg vil komme op af den bakke, hvis den havde været 1 meter mere. Men skydningen, synes jeg, var okay. Ja, det var du altså rigtig god. Hvad var det, du ramte til sidst? Fis af? Ja. Okay. Det var det der lige, jeg havde det forkerte råb. Det skulle du bare råbe fra start af. Præcis. Men det havde Niklas jo ikke fortalt mig. Nej. Men jeg ved ikke... Niklas, føler du dig truet af Jul og mig? Det kommer an på, hvordan jeg klarer det cykelturen, selvfølgelig. Det er nemlig det. Det er nemlig det. Den vil jeg sige, at klarer du ikke særlig godt, Carsten, for du cykler virkelig grimt. Prøv lige at høre, det handler ikke om, hvordan det ser ud. Det handler om, hvor effektivt det er. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Og jeg sidder her med en kuvert, som indeholder resultaterne. Mm-hmm. Jeg kender dem heller ikke. Det var jo tider på cykling, og så for hver misset skud var der 1 sekund oveni. Mm-hmm. Og på en suveræn førsteplads, med en tid på 1 minut og 52 sekunder med 1 strafsekund, Niklas Bendtner. Og nu kommer vi så til det vigtige. Ja. Fordi nu har vi fået Niklas ud af verden. Så. På anden pladsen med 2 minutter og 11 sekunder. Jeg sidder derovre. Med 5 strafsekunder. Jesper Juhl. Ja. Undskyld, Lisa fra Hindel. Det er så vigtigt. Undskyld. Og på tredje pladsen med 2 minutter og 13 sekunder. Med 8 strafsekunder. Carsten Bang. Skibby. Wow. Hvad siger du, Carsten? Hvad var minutteren der? Dit jamen 2.11 og 2.13, så det betyder faktisk, at jeg cyklede hurtigere. Du cyklede hurtigere, ja. Jamen, ej, hvis du bare havde råbt fis af. Præcis nogle flere gange, ja. Så er jeg klaret den. Ja, men nogle andre steder hedder, så giver det 1 point til jer, for at have den rigtige vinder. Niklas Bendtner. Nå, 1 point. Ja. Ja, det er godt. Femte halvleg, der elsker vi de olympiske lege. Og til næste år, der finder OL sted i Rio. Og som så mange andre, så elsker jeg 100 meter løb. Har I da sådan? Ja. 100 meter finalen, det er et kæmpe højdepunkt hver fjerde år. Så derfor har vi lavet vores helt egen udgave af det, nemlig Superspurten. Jeg elsker Grejtholds version af en samba-danser. Var det samba? Ja, jeg ved det heller ikke. Jeg har bare set for mange hip-hop-videoer, hvor de kaster penge ud. Det gør man vel også i Rio. Jeg ved heller ikke, om det her det er samba. Nej, men hvis du cykler grimt, så danser du virkelig fræk. Verdens hurtigste mand, Usain Bolt, han opnår en tophastighed på 44 km i timen. Det regner vi ikke med, at der er nogen af jer, der kommer op på. 2 af jer skal løbe, 1 fra hvert hold. Det bliver Breinholt, og det bliver Bendtner, og vi måler tophastigheden på den her bane, og den første, det bliver fra rødt hold. Niklas Bendtner, giv dem en stor hånd. Kom så, Niklas. Kom nu. Og Niklas, anser du dig selv for at være en hurtig mand? Ja, det ved jeg nu ikke, om jeg vil sige. Jeg vil sige, jeg kan godt løbe med. Du kan godt løbe med? Ja, jeg vil ikke sige, jeg er hurtig. Jeg vil gerne have taget den, men jeg er skadet. Jeg har høstet, at vi gerne har taget den for dig, men skadet. Men jeg skal stå nede for enden lidt. Her ved madrassen. Det var det, ikke? Ja. Jamen, det kan du bare gøre. Men Niklas, jeg siger... Så skal det køre. Men Niklas, jeg siger klar. Parat, så går du op, og så kommer der en skud, og så løber du. Jeg har fingrene bag stregen, sådan er det. Sådan må det være. Du kan ikke bare kravle, du bliver hurtigst okay, alligevel. Jeg kører den sådan her. Du kører den sådan her, okay. Er du klar? Ja. Parat? Ja. Start! Og det er en tophastighed på 26,2 km i timen. Ja, ja, ja. Det er en stor hånd op. Hvor er det, menneske? Og
Det skal altså lige siges, at han starter i en halv liggende Adonis. Ja. Det gør han. Vi kan lige prøve at se i slow her. God start. Ej, en arrogant håndstilling. Svar i strikken. Det må jeg. Det er godt. Jeg gik efter James Bond-looket. Ja, ja, ja. Hvad gør man så sådan her? Ja, ja? Og så start stille ud, så du ikke løber træt. Er der et kamera? Fordi jeg kommer nok til de her buttcracks, så kan man lige smide en femmer i. Hvordan gør man så sådan her? Ja, det er helt perfekt. Ja, det er rigtigt. Så gør du det. Lige bag sådan. Er du klar på det? Ja, fordi mit hoved skal ikke. Mit hoved har allerede. Jeg bliver okay. Ild. Klar, parat. Fantastisk godt løbet. En tophastighed på 18,2 km i timen. Lad os se, om I er langsomt gengivelse her. Jeg er meget glad, mand. Ah, fantastisk. Jeg kan sige, at en sort mamba, den bevæger sig med 23 km i timen. Så du vil løbe fra en meget, meget farlig slange, men du er lidt klar. Men giv lige begge to en stor hånd, og der er 1 point til Rødenhold. Vi er nået til finalen her i femte halvleg, og her er reglen simpel. Det enkelte hold skal svare på spørgsmål, så længe deres holdkammerat kan klare og overleve en sportslig udfordring. Og i denne uge, der er udfordringen sumobrydning. Og til at sumobryde skal vi have en fra hvert hold, og det bliver kaptajnerne Jul og Skiby, så hvis I vil gå ud og klæde om. Som sagt, så er udfordringen sumobrydning, og jeg ved ikke, om er der nogen af jer, der har prøvet sådan en sumobryderdragt? Ja. Har du det? Til en polterop en gang. Ja. Hvordan var det? Det er også svært. Det er også svært. Også ja. Inden for sportsgren svært for mig. Ja. Men det er virkelig sjovt. Det er virkelig sjovt. Det er virkelig, virkelig sjovt. Ja. Har du prøvet, Lise? Nej, jeg bryder uden noget. Det er... Ja, det er så. Hvad med herovre? Bender, har du prøvet det? Aldrig, nej. Vil du gerne prøve det? Nej. Nej. Høsted, hvad med dig? Ikke for at dræbe stemning. Jeg har en meget makaber historie med det. Jeg har været til min svogers polterarben. Og jeg var inde i en, og så faldt jeg uden for den der madras, så røg min skulder alle led. Nej. Så jeg lå inde i den, og så skulle jeg trækkes ud, mens min højre arm ikke får fast på. Jeg blev opereret efterfølgende, jeg har sådan nogle anker i skulderen, og det var en skade oven i min skadespakke. Må jeg sige noget? Der er total skade. Men Carsten, ja. Fryd, hvis det sker for Julie. For en fra det andet hold. Ja, præcis. Ja, men ikke, det er også, så er det meget godt, at jeg ikke sendte dig ud, kan man sige. Ja, det er faktisk. Du er meget glad for, at Jul rejser. Ja, det skal jeg være ærlig om. Men vi skal i gang med udfordringen, som jo er sumobrydning. Og der skal vi selvfølgelig have en at bryde imod, og der har vi fået fat i Norges absolut bedste sumobryder, Henning Vesterby. Henning, velkommen til. Mange tak, mange tak. Ja, tak fordi du vil komme her og udfordre vores to brydere. Ja. Hvor længe har du været sumobryder? I kun 1,5 år. 1,5 år? Ja. Hvorfor begynder man på sumobrydning? Hvorfor? Nej, det var lidt tilfældig for min del. Det var en... Du løb ind i en japaner. Ja, ja. Så var man sumobryder. Så var man sumobryder. Ja. Korte ben, tyk kropp, så mye gjort. Jamen, du er bygget til det. Er det rigtigt? Ja, ja. Men jeg vil sige, jeg har altid haft et eller andet sted haft en eller anden lyst til at prøve sumobrydning. Ja. Eller også så er det bare, at jeg har lyst til at kramme en anden mand. Så må jeg lige prøve? Ja, vi kan godt kramme. Okay. Vi kan godt kramme. Og så står man sådan her. Ja, godt ned i knæ. Og så løber vi bare sammen. Super. Okay. Hardt til. Okay.
Hvornår gør vi? Jeg siger 3, 2, 1, så gør vi. Du starter. Okay. Ej, nej, nej, nej. 3, 2, 1. Jeg havde ikke regnet med, at du var så hurtig. Du er lynhurtig på benene. Nå, men vi skal have gang i brydekonkurrencen, og du skal jo bryde mod de to kommentatorer. Og den første, I skal møde, det er Jesper Juhl. Og Jesper, har du, er du tilpas? Jeg har aldrig haft det bedre. Er det rigtigt? Jeg er helt vildt glad for mine bryster. Men det klæder dig virkelig. Du skal holde dig inde i cirklen så lang tid du kan, og i den tid du er derinde, der får dit hold spørgsmål og kan dermed score point. Så går vi i gang, når jeg siger, skal du have talkum på? Jeg tager lige det talkum på. Har du talkum kan på? Kan du komme derned? Karsten, hvad er der sket? Hvad er der sket med Jespers arme? Hvad er der sket med hans arme? Det er som om de bare er blevet en halv meter kort. Ja, det er meget kort. Så er jeg klar. Så er du klar. Det lyder godt. Det her, det minder mig en dårlig oplevelse, jeg kan have på Oslofærgen. I får spørgsmålene her. Er I klar til det? Hold fast i hans hår på ryggen, hvis det er, Jesper. Er I klar? Klar? Parat? Kig op. Nævn 3 fodboldpositioner. Fodboldpositioner? Ja, på en fodboldspiller angriber. Ja. Nævn 3 kortspil. 500 røvhul og poker. Nævn 3 kvinder, der er gode med en catcher. Wozniacki. Camilla Wozniacki. Ja. Camilla Martin. Og... Giv lige Jesper Juhl en ekstra stor hånd. Det gav 2 point til rødt hold. Rødt hold nåede at svare på 2 spørgsmål. Prøv at sætte dig ned på stolen engang. Ja, prøv lige at sætte dig ned. Det kan jeg da sagtens. Bare uden at få hjælp. Lad os lige se det i slow her, Jesper. Vi får lige her slow. Det er meget smukt. Henning står bare fuldstændig fast, Brede. Fuck, han er stærk. Han er mega stærk. Ej, nogle stærke ben. Det er også de der hurtige knæ. Nu kommer Jespers ben. Nu kommer benene, spottefar. Sådan. Og det er ikke engang sat med, det er langt. Nej, nej, nej. Kom nu, Jesper. Mange tak. Vi skal også have en bryder fra det blå hold, så giv en rigtig stor hånd til Jesper Skiby! Yeah! Ej, nu skal vi have et spørgsmål. Og man vil også gerne se det. Ja, men vi må se det slow. Ja, tag lidt talkom på, Skiby! Godt, Skiby. Er du klar? Det tager jeg som et ja. Jeg vil bare sige, at Hans Holms var en ja. Han er klar. Okay. Klar. Parat. Nævn 3 trøjer i Tour de France. 3 trøjer. Den gule, den prikkede og den grønne. Ja. Nævn 3 tyske bilmærker. Audi. Audi Opel. Volkswagen. Nævn 3 golfudtryk. Hvad? 3 golfudtryk. Birdie. Yes. Nævn 3 danske bands. Aqua. Native. Native. Nævn 3 olympiske farver. Gul, grøn, sort. Ja. Nævn 3 bandeord. Og mine damer og herrer, giv en stor hånd til Henning Vesterby. Giv ham en stor hånd. Skiby, hvis I lige skal se det i slow her. Ja, fedt.
Må jeg spørge hvad? Er det god form? Det er det. Du danser rundt med mand. Prøv at se. Du danser rundt med. Nå, hvad ved du, Henning? Ikke, du kan ikke. Du kan jo ikke noget, Henning. Så er jeg ligeglad. Åh, det er brun. Jeg er brun. Jeg er ligeglad. Ja. Men du er stadig inde. Jeg, du fik Henning. Det er smukt. Jesper Skyby, den der var her. Tak, kæmpe. Og det betyder, da I får en del point der, at vinderen i aften er Blåt Hold! Ja! Tak til Niklas Bender, Martin Høsted, Jesper Juhl, Lise Baustrup, Anders Beinhold og Jesper Skiby. Mit navn er Carsten Bang. Jeg håber, I nød femte halvleg. Vi ses igen allerede på torsdag. Hej hej. Drøs og Møgsted, de skal nu fægte. Men man bliver nødt til at være barberet overalt, ikke? Jo. Sådan. Jeg er en lille smule håndværker. Jeg mener, I skal stoppe mig nu. Biseksuel motorcykel. Jeg har lige blevet smilet.